Og de begge to bor heroppe ved Frederiksværk og Hundested, ikke? Så kigger man efter, om de har snudet. Ja, de skal have snudet i jorden og gå lige ud. Og når der så ligger en genstand, så skal de lægge sig ned og markere, hvor den er, det var jeg også. Det så da flot ud. Nej, det så ikke flot ud, men det var godt nok. Sådan, ja. Det ligger sådan en lille trækårsside og hundebil. Så skal ligge sådan en, ja. Hvor mange ligger der så på den spor? Der ligger en på den side, den vej, og så ligger der en til slut. Så det er 2. Han går pænt, når han går. Men typisk der, hvor han stopper op, det er der, hvor der har gået måske et dyr ned over marken. Ikke? Og det er fordi, vi går meget på steder, hvor der ikke går så mange dyr. Så nu er vi jo lige pludselig ude på landet for alvor, ikke? Ja. Så. Det var Ej, det var flot. flot.